Alle sammen. Her er lidt introduktion til jer til et udviklingsproces, vi skal i gang med omkring relationel kapacitet. Jeg vil fortælle jer lidt om baggrunden for arbejdet og forhåbentlig give jer lidt inspiration til det her. Mit navn er Carsten Hornstrup, og jeg vil være jeres primære kontaktperson fra Joint Action. Jeg har rigtig mange års erfaringer med at arbejde med offentlig ledelse og særligt med samarbejde på tværs omkring nogle af de mere sammensatte velfærdsopgaver. Jeg skal introducere jer til relationel kapacitet, og det vil jeg gøre sådan ved at fortælle lidt om principperne og give jer et eksempel fra praksis, og så vil jeg slutte mit oplæg af med at fortælle lidt om den analyse, vi skal i gang med, og den udviklingsproces, der følger efter den. Relationel kapacitet, sådan teoretisk set, handler det om, hvor dygtige vi er til at skabe produktive samarbejdsrelationer omkring fælles opgaver, når og hvor behovet opstår. Og det arbejde med produktive samarbejdsrelationer, det handler om at sige, hvor dygtige er vi til at få den bedste faglighed frem, vi samlet set kan præstere. Så det handler ikke så meget om vi har gode personlige relationer, men om vi er dygtige til at bruge vores egen og hinandens faglighed. Og det der med når og hvor behovet opstår, det handler jo om en tidlig forebyggende indsats, altså om den her evne til at reagere i og handle i fællesskab, når den første medarbejder eller leder har en bekymring. Hvis vi kigger lidt på, hvad relationel kapacitet er for en størrelse, så kan vi se, at vi kender jo organisationsdiagrammet til venstre, hvor I har hver jeres kasse, I er ledere for, uanset hvilke lederniveau I sidder på, og der fører man nogle funktioner med, der hører nogle opgaver med, der hører en faglighed med. Det vi gør, når vi arbejder med relationel kapacitet, det er, at vi sætter borgerne eller opgaven i centrum. Det vi måske populært set kalder kerneopgaven. Og så ser vi på, hvor stærk er det netværk, der er rundt om den her konkrete opgave. Fordi det ved vi har en stor betydning for både borgerens oplevelse og også for effektiviteten i opgaveløsningen. Når vi kigger på relationel kapacitet, så hvis vi går lidt mere i detaljen, så kan vi se, at inde i den her grønne cirkel, kan vi se, hvad relationel kapacitet består af. Den består dels af noget, vi kalder orientering, som er, hvor godt kendskab har vi til de andres funktioner, opgaver, kompetencer og arbejdsbetingelser. Den handler om, i hvilken grad vi har en samarbejdsorientering mod de fælles opgaver, og i hvilken grad, at andre oplever, at vi respekterer det, de bidrager med til opgaveløsning. Og hvis vi scorer højt på de ting, hvis vi er gode til det, jamen så er vi bedre til at dele vores viden med hinanden på en måde, så andre forstår. Vi er bedre til at rykke sammen, når at der er problemer, der skal løses i fællesskab, og vi er også bedre til at finde nye løsninger, når de kendte ikke slår til, altså det vi kalder innovation. Hvis vi skal lykkes med det i det borgernære arbejde, jamen så har vi brug for en ledelse, der går foran, skaber klare mål og fælles retning for det her arbejde, er engageret i det, kan være med til at løse konflikter, er med til at insistere på, at alle deltager og også arbejder involverende. Og det er jo det, vi håber, og det er jo det, vi ønsker, og det er jo, vi alle sammen har en ambition om. Men desværre ser vi nogle gange det modsatte. Altså, vi ikke rigtig lykkes at skabe ordentlig sammenhæng, fordi vi måske mangler kendskab eller samarbejdsorientering. Nogen synes måske heller ikke respekterer det, vi gør. Og det gør, at vi ikke rigtig får fordelt vores viden. Vi vil ikke rigtig rykke sammen omkring de problemer, der er. Og vi dyrker måske mere det, vi plejer at gøre, end noget fælles. Og det hænger ofte sammen med en ledelse, der ikke rigtig får formuleret og kommunikeret fælles mål og retning, engagerer sig i fællesskab i problemer og løsninger, og måske ikke helt i det omfang, der er nødvendigt involverer det, vi burde gøre. Når vi arbejder med relationel kapacitet, så bruger vi også et datasæt, og det gør vi for at både sikre, at de interventioner, vi laver, er meget målrettede, og også at vi får det her fælles overblik over, jamen hvad er vores styrker, og hvad er vores udfordringer i det tværfaglige samarbejde. Og det kan både være, som den her illustration viser, omkring en enkelt borger, hvor der er nogle meget komplekse udfordringer, hvor et hold af tværfaglige personer skal løse det her. Det kan også være de her tværfaglige teams, som jo er på ældreområdet i rigtig mange kommuner. Men det kan også være mere generelt kulturen i det generelle samarbejde på tværs omkring en større gruppe af fælles borgere. Det vi finder,
det er jo, at der kan være en meget stor variation i det tværfaglige samarbejde. Det her, det er fra en kommune, som arbejder med tværfaglige teams, og der er lavet en måling af det tværfaglige samarbejde, altså den relationelle kapacitet i alt 17 tværfaglige teams. Og som I jo nok kan se på farverne og tallene, hvor vi jo måler på en skala fra 1 til 5, så er der en meget stor variation. Der er i den ene ende en 4-5 af de her tværfaglige teams, som har en høj eller meget høj relationel kapacitet, altså en meget høj kvalitet i det tværfaglige samarbejde. Og så har vi nogen i den anden ende, så hvor vi kan se, at det er helt anderledes, hvor kvaliteten i samarbejdet er meget lav. Det, der er interessant, det er at sige, hvad er det, der er konsekvensen af, om vi møder borgerne med den ene eller den anden type af samarbejde. Så hvis vi tager et eksempel med en borger med sammensatte behov, så kan vi se, at hvis der er en høj kvalitet i det tværfaglige samarbejde, jamen så gør det samarbejde, at vi får lavet nogle sammenhængende tværfaglige løsninger. Og det vil sige, at der er både en høj kvalitet i mødet med borgerne og i det faglige arbejde, men der også er en høj effektivitet i løsningen. Ryger vi ud af den anden tangent, hvor der er en lav kvalitet i det tværfaglige samarbejde, jamen så får vi lavet usammenhængende, vi får lavet monofaglige løsninger, og det betyder, at der er en lav kvalitet i mødet med borgerne, der er en lav kvalitet og effektivitet i de faglige løsninger. Og det har en meget direkte indflydelse på borgerne. Vi kan se, at borgere, der oplever velfungerende tværfaglige teams, de oplever, at de får den rigtige hjælp og får de rigtige løsninger. Og modsat, så er det ikke usædvanligt, at vi hører de borgere, der bliver mødt af de dårligst fungerende team, at de næsten har en fornemmelse af, at man ønsker at ekspedere dem ud af kommunen, i stedet for at hjælpe dem. Udover det, så kan vi se både fra vores egen erfaring og forskning og dansk og international forskning, at der er en lang række fordele ved at have en høj kvalitet i det tværgående samarbejde, altså den relationelle kapacitet. Vi bliver bedre til at bruge den enkelte fagperson og faggruppes viden og erfaringer. Vi bliver bedre til at sikre gode borgeroplevelser og bedre løsninger for borgerne. Og vi kan også se, at kommunikationen og sagsbehandlingen bliver mere effektiv. Sådan på det organisatoriske niveau, så kan vi også se, at vi bliver bedre til at implementere nye strategier. Vi bliver bedre til læring og innovation. Vi kan også se, at der er en meget stærk sammenhæng imellem stressrelateret sygefravær og så sammenhæng på tværs, særligt blandt grupper, der er mere afhængige af andre. Og så ellers så kan vi også se for eksempel sådan noget som rekruttering og fastholdelse, der har det også betydning for, at det tværfaglige samarbejde er godt. Lige et enkelt eksempel. En kommune, som synes, at det halter lidt med koordineret indsats omkring borgere med demens. Det er en kommune, hvor dem, der var involveret, primært i hjemmeplejen, ca. 675 ledere, eller medarbejdere og deres ledere, fordelt på en række forskellige enheder. Og det her eksempel, det er et forskningsforløb over 2 år, med fokus på at implementere en ny strategi, og hvor lederne var dem, der var de primære aktører i den her forandringsproces. Nogle af de centrale mål for det her arbejde var at sikre, at der var et sammenhængende forløb i arbejdet med borgere demens og selvfølgelig deres pårørende. At sikre, at der er nogle fælles handleplaner for arbejde på tværs af faggrupperne. Et ønske om i højere grad at bruge den enkelte faggruppes viden og erfaringer i arbejdet, og så ellers også at sikre, at den enkelte faggruppe og den enkelte fagperson kendte sin egen rolle og sit eget ansvar i forhold til det her stykke arbejde. Det ser vi lige på til sidst, hvordan det gik med det. Men vi startede med at lave den her samarbejde af undersøgelsen på tværs. Det figuren viser, det kan I jo se på farverne. Der er en høj eller middel eller lav grad af relationel kapacitet. Og den måde, det skal læses på, det er vandret. For eksempel den øverste SP, sygeplejen, kan man se, hvordan her det sygeplejen oplever det samarbejde, der er internt i sygeplejegruppen, hvor den samarbejder med fysioterapeuter, social- og sundhedshjælpere, social- og sundhedsassistenter, visitation og så videre dernede af. Så det vi kunne se, det var, at det eneste sted, da vi startede her, der var en høj kvalitet i samarbejdet, det var hjælpere og assistenter samarbejde internt og med hinanden, og så var det med samarbejde internt i visitationen. På alle andre relationer,
der kunne vi se, at der var der et pænt forbedringspotentiale i samarbejde på tværs. Det vi gjorde, det var, at vi tog afsæt i der, hvor analysen viste, at der var nogle særlige udfordringer. Lederne gik foran i det her samarbejde, så lederne af sygeplejen eksempelvis og lederne af terapeuterne gik sammen om at sige, hvad er det, vi kan skabe af forbedringer, fik involveret deres medarbejdere i det. Vi arbejdede med nogle aktionslæringsprincipper, som gjorde, at vi egentlig tog fat og løste problemer så hurtigt som muligt, og egentlig kørte sådan en cyklus på cirka et halvt års tid, så vi i løbet af 18 måneder kunne se og måle og skabe nogle erfaringer. Og så ellers også prøve at skabe nogle koblinger mellem de rammer og strukturer, der var i den her demensstrategi, sådan at den kunne være med til at støtte op om samarbejde på tværs. Sådan så det ud, da vi startede, og sådan så det ud efter cirka 18 måneder. Så som I kan se, så var der en fremgang på langt de fleste af de her relationer. Og det, der måske er værd at fremhæve i den her sammenhæng, det var, at der særligt omkring social- og sundhedshjælpere og social- og sundhedsassistenter, deres oplevelse af samarbejde på tværs har fået en markant stigning. Det gælder ikke kun dem, men særligt dem. Og her kan I se, hvor stigningen sådan fordelt på faggrupper. Og det havde jo i hvert fald i det her tilfælde en særlig betydning for hjælpere og assistenter, er jo dem, der har de fleste timer sådan ude i hjemmeplejen i direkte berøring med borgerne. Så det, at de oplever et bedre samarbejde, det gør jo, at der er meget større sandsynlighed for, at vi bruger den viden, de har i deres direkte møder med borgerne. Og når vi kigger på de her 4 elementer, der var i strategien, jamen så kunne vi se, at der var blevet bedre på alle 4 dimensioner, da vi spurgte medarbejderne før og efter. Der var blevet i højere grad fælles handleplaner. Der var en oplevelse af bedre og mere sammenhængende forløb. Velskrevne roller og kompetencer blev brugt noget mere. Og særligt på de her 2 sidste var der sket et markant løft. Og jeg tænker, at særligt den sidste måske er en af dem, der var rigtig vigtig. Altså det her med, at den enkelte faggruppe oplever, at deres kompetencer, deres viden og erfaringer, den bliver brugt aktivt. Der kan vi se, at niveauet var meget lavt, hvor vi startede, og den er næsten fordoblet. Så en markant betydning af, at vi får brugt de her kompetencer, der er. Samtidig var i hvert fald, at medarbejderne oplevede, at der var mere sammenhæng i arbejdet med demente borgere, og det var også noget, det vi kunne høre i samtale med pårørende. Så hvordan kommer vi i gang, eller rettere sagt, hvordan kommer I i gang med det her stykke arbejde? Jamen den måde, vi arbejder på, der prøver vi egentlig at bruge 2 principper. At vi bygger kapacitet fra toppen og ned i organisationen. Det vil sige, at vi arbejder med jer som ledere og afdelingsledere. At vi starter med at sikre, at jeres samarbejde på tværs er godt, fordi det har en stor betydning for jeres medarbejdere. Så det starter vi med, inden vi går på medarbejderniveau. Og når så vi skal ud i organisationen, jamen så plejer vi at anbefale, at vi starter med at udvikle relationel kapacitet i et afgrænset område. Det kan være et geografisk område og høste nogle erfaringer med det. Det kan også være nogle bestemte målgrupper. Og så ellers prøve at sprede erfaringerne ud til andre relevante enheder, og egentlig bruge det til at lave en fast rytme i det her samarbejde. Og helt konkret, så i dag er jo en introduktion til relationel kapacitet. Så sætter vi en undersøgelse op. I får et link til den og skal svare på den. Så mødes vi, kigger på resultaterne og bruger det til at planlægge en udviklingsproces. Og når I har arbejdet med det i nogle måneder, jamen så evaluerer det, og så planlægger vi, hvordan det er, at den her proces kan føres videre ud blandt jeres medarbejdere. Selve undersøgelsen foregår på den måde, at du får et link til undersøgelsen. Så er der en liste med funktioner, hvor du vælger din egen funktion fra. Du besvarer undersøgelsen og trykker afslut, og så vil vi gennemgå resultaterne med alle på et kommende ledermøde. Her fra Joint Action glæder vi os rigtig meget til at fortsætte samarbejde med Helsingør Kommune, og i det her tilfælde tage fat i samarbejde med jer. Så fortsat godt ledermøde.